Tight black pants, exotic. Some loving is what I need. Hey, I'm starting to feel alone. Når årstiderne skifter, hænger det sammen med, at jorden hele tiden flytter sig i forhold til solen. Jorden roterer om solen i en omdrejningsakse i en ellipseformet bane. Jorden hænger skævt i universet. Den har en hældning på 23,5 grader. På grund af den hældning skiftes den nordlige og den sydlige halvkugle til at pege mod solen i løbet af jordens kredsløb om solen. Det oplever vi som årstider. Når jorden befinder sig i den del af sin bane, hvor den nordlige halvkugle er mod solen, får vi mere sollys i løbet af et døgn. Den ekstra solenergi varmer jorden og luften op. Det giver forår og sommer i Danmark. Et halvt år senere er jorden nået om på den anden side af solen, hvor den sydlige halvkugle peger mod solen, mens den nordlige halvkugle ligger i skygge. Nu har vi efterår og vinter i Danmark. Men hvis man befinder sig på den anden side af jorden, for eksempel i Australien, er årstiderne omvendt af vores.